Jamen for helvede, mand. Så kører jeg derude sammen med Morten. Og jeg siger dig, at den får fuld pedal. Det er bare nede, ikke? Og det er derude. Så kraftedeme, så kommer der sådan en klovn, mand. Jeg aner ikke, hvordan man står på ski eller noget. Og så suser jeg lige ind foran, mand. Og så ryger jeg bare ud i rabatten. Og så ryger jeg rundt. Og så holder jeg en pause på i hvert fald et minut eller et eller andet. Fremme! Råber jeg, der sker ikke en skimand. Kraftedeme, og så kan man ikke... Man kan ikke få noget ordentligt at drikke heroppe. Det er kraftedeme det her sprøjt, det er ciderlort. Jeg har ikke engang fået en grøn Tuborg. Eller noget som helst. Fremme! Men altså, så Morten her er kørt, og alligevel så når jeg at hente ham. Jeg er ret sikker på, at i hvert fald en, der ligner ham rimelig meget. Fordi jeg er ret hurtig på ski, skulle jeg lige hilse at sige. Selvom jeg ikke står så ski meget. Det er jeg faktisk. Ja, det kan man vel godt sige. Men helt ærligt. Det må jeg ikke sige til nogen. Nej.